Jeg finder roen heroppe. Det er min legeplads. Det er min sådan kreative hverdag. Mit navn er Jeppe Follager. Jeg er til daglig køkkenchef på Bagsholm Slot. Mit køkken er jo et håndværksmæssigt højt niveau. Og det passer sindssygt godt ind på Bagsholm Slot. Det er jo et slot. Det er rigtig chateau. Det er bare mennesker, der kommer og forventer noget af, hvad der sker her. Så det er meget kvalitet. Mit køkken er jo meget bundet op af sæsoner og naturen. Vi har noget helt specielt heroppe, fordi vi har det hele lige ude foran døren. Når man besøger Bagsholm Slot, kan man 100% forvente at få en bid af Lammefjorden. Vi plukker mange urter i området. Vi plukker meget grønt i området og sanker svampe og sådan ting. Lige nu er vi i efteråret. Det er vild sæson. Og særligt vildt har også en kæmpe tradition her på slottet. Og der synes jeg, det er sjovt at få det hele dyr ind, så man kan få lov til ikke bare at skære det ud, men også at bruge forskellige muskler og forskellige dele til det, de nu er gode til. Jamen, hvis jeg skal give et godt råd til de unge mennesker, der gerne vil være kokke, som gerne vil starte på kokkeskolen, så skal man ikke være bange for at tage fat og give den gas. Det kræver sgu, at man giver den en skalle hele vejen igennem, og man viser, at man vil det, fordi du får alt igen 100%. Gode knive er rigtig vigtigt i mit køkken. Og hvis du ikke har en skarp kniv, så kommer du ikke videre den dag.